Prøv at komme se her. Det er en lille bitte en. Hvad fanden er det for noget med 2 gule pletter i nakken? Sådan en lille en, og så er den så aggressiv. Prøv at se, hvis jeg laver. Med gule pletter, det er en snow. Den er da aggressiv, Paul. Den var jo kun halvt så stor, som skulle være. Ja. Prøv at se, så du det? Prøv at se de der, prøv at se den slør, den der tunge, der kommer ud der. Prøv at se, du må ikke gøre. Prøv at se. Prøv at se det. Jamen, den er da klemt. Den er da klemt, det er da en tydelig snow. Er det det? Ja. Jamen, den må ikke komme i mit fod, så jeg gik hen og tog min støvler, og så kom den sådan der. Mm. Det overlever jeg ikke, det her. Vi skal have den ned i et eller andet, inden der forsvinder det, så vi er sikre på, hvordan det handler. Hvad fanden er det der for noget? Jamen, hvis der er sådan en her, tror du, så er der mange her. Skal jeg sige, hvad jeg mener?